Jeg er taget ud i Hylkedalen i dag, hvor jeg står ved et nyt dige, som går hele vejen på tværs af Hylkedalen. Formålet med diget, det er, at vi skal undgå oversvømmelse inde i Koldingby. Og det kan diget her hjælpe til med ved, at det bremser eller tilbageholder vandet i Ses Mølleå, som er det vandløb, der løber i bunden af Hylkedalen. Se, normalt løber der ikke ret meget vand i Ses Mølleå. Og i en sommermånederne kan vi faktisk opleve, at det tør helt ud. Men når vi får regn, meget langvarig regn eller ligefrem et skybrud, så kan der komme ret så store mængder vand i åen. Her har vi registreret helt op til 3.500 liter vand per sekund. Samtidig så er terrænhængningen her ned igennem Hylkedalen ret så stejl, og det betyder, at vandet i Ses Mølleå det løber rigtig hurtigt. Og Ses Mølleå ender nede i Kolding Å, som løber ind igennem byen, hvor vi så risikerer oversvømmelse af huse og veje tæt på åen. Her ved diget, der løber vandet i Ses Mølleå igennem en relativt lille åbning eller et lille hul. Og når der kommer mere vand, end der kan rummes i hullet, så stuer vandet op bag ved jorddiget her. Og det betyder, at vi kan opmagasinere ret store mængder i området bag ved diget. Vi kan faktisk opmagasinere omkring 30.000 kubikmeter vand. Og vi har ikke kun lavet det her dige, vi har faktisk lavet et dige mere nede ved motorvejsbroen. Og her kan vi også opmagasinere og tilbageholde ca. 30.000 kubikmeter vand. Det betyder, at klimaprojektet i sin helhed vil kunne tilbageholde eller opmagasinere omkring 60.000 kubikmeter vand. Vores beregninger har vist, at der i gennemsnit vil blive stuet vand op ca. en gang om året. Hvorimod nede ved jorddiget ved motorvejen, der vil der blive stuet vand op ca. en gang hver tredje år. Som en del af klimatilpasningsprojektet har vi gensnoet to delstrækninger af Ses Mølleå. Udover det har vi snoet en lille del af det vandløb, der hedder Tandholt Bæk. I alt har vi gensnoet ca. 1,5 km vandløb. Vi har simpelthen lagt vandløbet et stykke ud i engen, har givet det nogle mere naturlige slyngninger. Og så har vi fyldt sten og grusmateriale i bunden af vandløbet. Og det har vi især gjort for at sikre, at der er nogle gode levesteder både for fisk og smådyr. Store sten, sådan at fiskene har noget at gemme sig bagved. Og så har vi lagt gydegrus ud i vandløbet. Det er jo meget vigtigt, at mange af de havørreder, der kommer ud fra Kolding Fjord, vandrer ind i Kolding Å. Videre heroppe i Ses Mølleå, at de rent faktisk kan finde nogle steder, hvor de kan gyde deres æg. Og det gør de på steder, hvor der er sådan noget grus med sådan sten på størrelse med valnødder eller golfbolde. Vi har også hævet vandløbet højt op i terræn, sådan at det kan få lov til at gå over sine bredder, når der er meget vand. Samtidig så får vi nogle steder, hvor der er rigtig god kontakt imellem det våde og det tørre, og det giver nogle gode levesteder for blandt andet nogle sumpplanter. Som en del af projektet, så skaber vi mere varieret natur her i Hylkedalen, samtidig med, at vi også laver nogle flere rekreative faciliteter. Ådalen her, den afgræsser vi med kreatur, og vi har fokus på at lave en afgræsning, der er sådan lidt mosaikpræget, så vi både har det høje og det lange græs, og det gør vi til glæde for den sjældne birkemus, som vi ved lever her i Hylkedalen.
Uden for hegningerne, der har vi udvidet stisystemet. Vi har lavet flere stier, både på tværs af ådalen, hen over de nye diger, men også langs med ådalen. Derudover så har vi sammen med frivillige både lavet mountainbikespor og træningsfaciliteter. Træningsfaciliteterne har vi lavet sammen med OCR-løberne, men de kan sagtens bruges både til styrke- og balancetræning for børn og voksne også. Vi har haft fokus på, når vi har lavet de her faciliteter, at vi gerne vil lave det sammen med brugerne og til de mange brugere her i ådalen. Og vi har også haft rigtig meget fokus på, at vi gerne vil adskille brugerne, sådan så dem, der gerne vil have fart på, de ligesom kan holde sig lidt for sig selv, og dem, der vil have den lidt mere rolige oplevelse, også kan have mulighed for at få den. Udgangspunkt for at komme ud og opleve Hylkedalen her, det er vores nye trailcenter, som ligger oppe i Seest Idrætspark. Trailcenteret er et mødested, hvor der er mulighed både for at komme på toilettet, og der er omklædningsrum og brusebad, men der er også adgang til klublokale. Her kan man mødes og træne. Vi har træningsfaciliteter deroppe. Man kan også mødes for at komme ud i ådalen, eller bare blive siddende og drikke en kop kaffe og gå hjem igen. Skal man ud i Hylkedalen, så anbefaler jeg, at man besøger det østlige dige, som vi kalder for Flaskehalsen. Her har vi lavet et opholdssted, så man kan komme helt tæt på vandløbet, men især kan man sidde og nyde den fantastiske udsigt, der er ud igennem Ådalen. Samlet kan man sige, at klimatilpasningsprojektet det rummer tre forskellige elementer på én gang. Vi tilbageholder noget vand i Hylkedalen, og dermed er vi med til at klimasikre Kolding by. Vi laver nogle forbedringer for naturen ved at få et mere varieret vandløb, og vi hegner hele området, så det kan afgræsses ekstensivt med dyr. Og endelig så laver vi en række rekreative tiltag i Hylkedalen.